Du er faktisk vild nok. Han er mega hurtig. Han er fucking fuld, mand. Ej, okay, det så også fedt nok ud. Jeg var set Okay, det er på rest, så det er jo begrænset, hvor hårdt man slår sig. Mm. Men okay, hvis man bliver knaldet ned i sådan noget her, så slår Kom så, Patrick! Og jeg ser, man, jeg har begyndt at få sol, så bliver jeg bare så rød her i stedet for, men det er pisse irriterende. Det kan jeg Jeg kan ikke til sol, det er mega nederen. Det er også fordi, du er rødhåret, jo. Kan man synes det heller ikke. Du se. Anna. Så så røv. Patte, han har ham lige nu. Patte har ham. Patte har ham. Men han gider ikke give op. Han vil ikke give op, da. Og man tænker, hallo, det er ikke så svært at give op, vel? Nej, man vil bare hellere blive helt blå i hovedet og være ved at besvime, da man lige vil gøre sådan der i jorden. Der. Har du gået til brydning eller sådan noget, Ali? Nej. Har du bare været vant til at slås for lille af? Ja. Patte røg lige rundt der.